For helvede, lækre mennesker, det her det bliver sindssygt i dag. Jeg har været nødt til at chicken out af den her. Jeg gider simpelthen ikke være med til den, fordi den er for varmel. Men heldigvis, så har jeg to smukke, dejlige mennesker, som har sagt til mig, fuck det, vi gør det. Jeg behøver vel ikke at sige så meget, andet end at vise jer den her. Og så tænker jeg, at de fleste af jer ved, hvad det er. Det er rådne fisk, som I to I skal smage på. Hvad skal I gøre? Skal I spise det, eller hvad er planen? Nej, men vi skal en halv hver. Spise en halv hver? Det er det, der er planen. Ja. Vi skal i hvert fald have en. Ja, det er med at stå og trykke på den. Den lyder ret ulækker også. Du åbner. Skal vi gøre det? Skal I have tallerkenerne? Ja. Okay. Og så Jonas, han åbner den, eller hvad? Skal vi bestille til en homie? Har du, Jonas, du har fundet sådan en? Ja, okay. Godt. Jamen, det var fint. Så vil jeg bare sige held og lykke. Jo, tak. Held og lykke. Tak. Vi ses. Kom. Åbner så åbner jeg. Nej, du skal gå derhen. Nej, du skal gå derhen til. Ej, nej, det ramte mig. Det ramte fucking mig. Det ramte seriøst mig og mit tøj. Jeg dør, jeg gør. Ej, Jonas, det ramte mig. For helvede. Jeg stod så langt væk, mand. Der ligger jeg her. Fuck det! Fuck det lugter lort! Må lige høre om! Nej, du skal jo åbne den helt! Giv mig din fucking knive! Det er udover, hvad vi ender, mand! Hallo, fuck den her! Øj, fuck, det lugter varmt! Kalle, det er ikke så slemt. Fuck, jeg kan godt stikke næsen helt ned til. Det gør jeg også. Det skal bare have et stykke. Ej, det ser sgu da lækkert ud. Skal med det med skin på her, eller hvad? Det er bare sild, ja ja. Prøv lige at se, det er sgu sådan en vinge her. Det er bare sild. Ja, det er godt, Mikkels. Prøv lige at brugte det i kæft. Ej, hvor er det klamt og saltet, mand. Giv mig åben lige den der. Fuck, det her lort. Fuck, det smager bare af saltvand, jo. Kom lige med et glas, Kelly. Jeg skal have noget. Det der saft. Ej, kom nu. Kom nu, mig. Jeg fucking æder noget mere. Ja, men jeg gør det jo bagefter af dig. Kom nu, prop det nu bare lige i kæften. Ej, tag nu vin. Nu gør jeg det kraftigt. Vi gør det samtidig, Vi gør det samtidig, er du klar? Hvorfor gider det ikke? Ej, hvor det stinker sur røg, mand. Vi gør det samtidig. Kæft, det er slemt, mand. Vi gør det samtidig, er du klar? Æh, fuck, sig svensker, mand. Tænker, man kan æde det her. Hvor er det vildt, hvor er det vildt. Ej, det er fandme rundt, det her. Hvor er det vildt. Ej, tager lige et stykke her. Nej, hvor det stinker. Er du klar? Nej, et lille stykke her. Og du skal stå her, du må ikke gå væk derover, for jeg elsker mig. Ej, I må ikke gå for langt væk, så jeg ikke kan filme jer. Man kan ikke få det ned, Kim. Kom nu bare. Jeg synker det lort. Nu æder du. Ja, nu æder du det. Fuck. Ja. Det er vingummi. Ja. Maj, kom nu, Maj. Kom nu, prop. Bid nu i det for helvede. Prøv at synge det. Hvad fanden er flue, der satte sig på mig på grund af det? På grund af det? Kom nu. Fuck, det stinker.
sig. Den gør hun ikke. Kom nu, æd det. Jeg æder den. Ej, hun brækker den. Du bliver snart tosset. Er det ikke rigtigt? Ej, satan, mand. Ej, det var meget lukket, jeg gør det. Det stinker lige nu. Kan vi ikke lukke lidt Kim, ned? Kim, kan du beskrive lugten? Jeg ved ikke, det lugter bare af røv på en eller anden måde. Så rigtig, rigtig ulækkert. Men det er sådan, man kan godt holde det lidt ud, men det er bare... Kom nu. You can do it. Fuck, jeg tør ikke, mand. Jeg tør ikke. Skyld ned med mig, ligesom mig gør. Jamen det er så varmt. Kom så. Jeg skal ikke lukke. Lad være at lukke til det. Du skal bare fyre det ned. Nej, hold så nu kæft. Jeg kan ikke, mand. Vi tæller ned på 3, og så gør han det. 3, 2, 1. Nej. Nå, han tænker på det meget, mand. Søg det. Kom. Hvor er kukke, jeg kan se ud? Gør det! Nå! Når man lige inhalerer det, mand. Du gjorde det, Kim! Ja. Du gjorde det. Jeg ryster også. Hvordan smagte det? Hvordan? Kom. Kom og luk til det. Det lukker. Tag en sniffer, ligesom vi gør. Det der? Ja. Og luk lige dukt i tænderne. Lige hæde noget af det. Nej, kan du lige overhæde noget af det? Jo! Ej, det er bare nederen, mand. Lige overhæde noget af det. Prøv at gå ned. Spis det, din pussy. Spis det, pussy. Gør det, Emil. Spis det, din pussy. Må jeg spytte ud? Ja, hvis du ikke kan få den ned, så får du. Åh! Åh, den... Hvor er den plan der, den backfired. Tak fordi I kiggede med, smukke mennesker. Det her, det var fucking varmt. Jeg kan godt anbefale, at man smager på det. Det var ret lækkert. Ja. Synes, du var godt klaret til alle dem, der prøvede. Så skal vi lige tage en sidste dufter. Kom nu. Don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself, I ain't get-